Ej, hvor ægel. Nu skal jeg lære dig, hvordan man overlever en barske danske natur. Step 1, eller step 1, som vi kalder det. Lav et bål. Bål kan være farlige. Her er nogle regler, der er vigtigt til at følge, når du laver bål. Find ud af, om det er tilladt til det bål der, hvor du er. Find ud af, om du må samle ved fra skovbunden. Tænd aldrig et bål, hvis det blæser meget. Derudover er det også vigtigt at tænke på, at du kan lave en rigtig god suppe over et bål. Men hvis du ikke har noget suppe, så må du gå ud og slagte et rovdyr eller sådan noget. Det skal i hvert fald bare dø. Step 2. Sådan sikrer du din speedbåd. Eller sådan laver du en lejr. Når du skal lave en lejr, så er det ret vigtigt og væsentligt at tænke på, er der nogen til i nærheden? Og hvis det ikke er det, så må du bare samle en masse grene, og så bare lægge og hygge dig i dit eget lort. Det er så hyggeligt der. Når du så ligger der, så er det ret væsentligt for dig også, at der ikke kommer nogle rovdyr og attacker dig. For de er fandme rå. Så skal du fandme have en gun, så du kan skyde det lort. Yeah. Så skal de fandme bare dø. Tag dig selv med. Så tror jeg vel at kalde det her for step 3. Det er nok det vigtigste step. Nemlig nummer 3. Det hedder Hot Feasting. Eller nej, det hedder sådan køber du en båd. Nej, ups. Step 3. Det er faktisk i virkeligheden den, der hedder sådan skider du i den danske natur. Når du skal skide, og det er jo fandme vigtigt, fordi du kan jo ikke bare holde det lort i din krop. Så skal du fandme sørge for, at du kommer op med et træ. Så skal du fandme bare, så skal du fandme gå til den og bare tømme ryggen. Men du skal passe på, for hvis du ikke passer på, så kommer der fandme et animal og attacker dig fandme. Og det skal du fandme have en gun, så du kan skyde det lort. Og så skal du bare tage dig selv en bil. De har fandme masser af bonuspoint. Kan jeg godt sige dig. Det er sådan noget, vi sætter pris på i den danske natur. Step 4. Det er fandme et svært step, kan jeg godt sige dig. Det hedder Association with the Animals. Lær at kommunikere med det indre dyr. Det dyr, der holder lige bag ved træet og er klar til at attack dig. Når du sidder der intet ane i din lejr, og bare sidder og æder et eller andet godt movsuppe, som mutter har givet dig med hjemmefra, så kan det godt være, at der bare kommer et vildt og farligt animal med elfenben og attacker dig helt vildt og voldsomt. Men så er det, du skal stoppe op, og skal du lige sige, skal vi ikke indgå en deal? En deal, hvor du får al min movsuppe, alt det movsuppe du kan æde, så får jeg alle de ned elfenben, så skyder jeg dig hele helvede til. Så skal det lort fandme bare dø. Men så er det jo sådan nogle animals, de er jo bare underudviklede, også mennesker. Og det er jo bare så typisk i naturen, fordi det er også der, det er the survival of the fittest. Så det er os, der vinder med vores grund. Så det er bare herligt. Sat dig selv en ben. Ja, det var så alt for nu. Survival of the fittest, det skal du bare huske. Survival Eagle, han tager af for nu. Jeg skal fandme have noget movsuppe nu. Hold da kæft, jeg skal hjem til mutte nu. Hun har sikkert lavet noget godt movsuppe til mig. Sharon!